Hej. Hvis du gerne vil vide noget om, hvordan det har været at være en dreng og mand, som blev født i en pigekrop og voksede op og blev forældre i en tid, hvor der ikke engang var begreb for det at være transmænd, og stort set ingen vidste, hvad det var, så kan du læse den her bog, der hedder Transmænd den lange vej, som udkommer her den 17. februar 2025, hvor jeg fortæller om, hvor svært det har været at finde frem til at komme igennem det på daværende tidspunkt meget svært tilgængelige behandlings- og udredningssystem for transkønnede, hvor jeg var så heldig at opnå det, der hedder at få en faldplastik, som kun den 3. transmand her i Danmark, så min krop nu afspejler den mand, som jeg altid har været. Og det er så mig, der er Simon Gerlev, og jeg er også psykolog, der arbejder inden for børneområdet, og jeg har tidligere arbejdet i 10 år som frivillig i det daværende LGBT Danmark, hvor jeg tog imod alle foreningens henvendelser angående transkønnede børn og unge. Og jeg håber som sagt, at min bog den kan være med til at skabe noget mere opmærksomhed og forståelse inden for transkønsområdet. Tak for nu.